fantastisk, at I er kommet så mange. Velkommen. Også velkommen til vores debattører, Marie Krarup og Rasmus Jarlov, for det er jo en aften, der står i Ruslands tegn. Vi skal tale Rusland, og begge vores debattører har jo erfaringer med Rusland. Marie Krarup har boet i Rusland, taler russisk og har haft stærke meninger om, hvordan vi skal betragte Rusland og faren for Rusland, eller om der overhovedet er en fare. Det mener Rasmus Jarlov, som jo har deltaget meget aktivt i Ruslands debatten de seneste år, ikke mindst i spørgsmålet om forholdet Ukraine-Rusland. Så det er jo lidt det bliver en spændende debat, fordi ganske vist er det to borgerlige politikere, vi har siddende her, men er der nogen, der er uenige om, hvordan vi skal betragte Rusland, så er det nok Rasmus Jarlov og Marie Krarup. Så jeg tænker, at vi kommer oplyste herfra. Det bliver en spændende debat, fordi selv er jeg jo også meget i tvivl om, hvordan man skal opfatte Rusland. Er truslen fra Rusland en reel trussel, eller er det bare er det et urealistisk billede, vi tegner af Rusland, og skal vi i virkeligheden betragte Rusland som en fremtidig allieret? Er Rusland en større trussel end truslen fra islam og islamisk terror og den stigende islamisering? Kan vi overhovedet betragte Rusland som en del af Vesten? Eller hvad? Meningerne er delte, og de er mange. Så jeg vil ikke bruge så meget mere tid på at tale om Rusland. Det skal vores debattører gøre. Men jeg vil lige inden ridse op, hvordan aftenen skal forløbe. Først så taler Marie Krarup, og så Rasmus Jarlov. De får sådan cirka 20 minutters tid hver. Okay, tak for invitationen. Er Rusland en trussel imod Vesten, bliver der spurgt om, og jeg mener, at situationen er truende. Vi er i en situation, hvor der rent faktisk kan komme krig, så på den måde så står vi over for en meget farlig situation. Men hvis vi selv ønsker det, så kan vi også ændre på det. Imens Vesteuropa og USA, som man også kan kalde det euroatlantiske fællesskab, skændes med Rusland, så rykker Saudi-Arabien og Kina lige så stille ind og køber op i det post-sovjetiske rum. Ligesom vi, fordi vi er så optaget af skændes med Rusland, forsømmer at samarbejde om at bekæmpe terrorisme og islamisering, der jo truer os lige så meget, som det truer Rusland. Så på den måde så bliver både det euroatlantiske fællesskab, altså Europa og USA, stillet dårligere, samtidig med, at også Rusland bliver stillet dårligere på lang sigt, fordi vi bruger tid på at skændes med hinanden. Vi burde gøre alt, hvad vi kan for at forbedre forholdet mellem det euroatlantiske fællesskab og Rusland, så vi kan få styr på de reelle trusler imod os. Og de er islamisk terrorisme, migration og islamisering, samt Kinas voksende indflydelse. Rusland har efter den kolde krigs afslutning opgivet at blive del af det euroatlantiske fællesskab, hvilket man ellers havde regnet med fra begge sider, og Rusland vender sig nu imod Kina. Det mener jeg ikke er en holdbar situation på lang sigt, fordi Rusland er meget sværere end Kina. På lang sigt svækker det kristenheden, som er det, som vi er del af, og det, som vi burde kæmpe for lov at overleve. Vi har alt mulig grund til at ønske, at det kristne, den kristne kultur i Europa og dermed også i Rusland, bliver styrket og får mulighed for at overleve. Derfor har vi brug for Rusland. Jeg mener derfor, at vi bør være klogere og holde op med at være så angste for Rusland, og i stedet for at se realistisk på situationen og se, hvor det egentlig er, vi er troet. Derfor har jeg skrevet den her bog, hvor jeg interviewer nogle kloge mennesker, og der er altså kun 17, selvom Aja siger, det er 20. Dem interviewer jeg om Rusland og forholdet til Rusland. Jeg mener, at jo mere vi ved om Rusland og om, hvorfor vi står i den spændte situation, vi har i dag, jo større sandsynlighed er der for, at vi kan komme frem til en fredelig udvikling og nogle realistiske forestillinger om, hvad vi kan opnå med hinanden. Og jeg vil bruge min bog til at tale om, hvad der er årsagen til den nye kolde krig, vi står i, og hvad der egentlig er situationen med den krig, vi har i Europa lige nu i Ukraine. Og jeg begynder med at bruge professor ved Kent University i England, Richard Sakwa, til at forklare, hvorfor det er, vi står i en ny kold krig, hvorfor det er, vi har sådan et
elendigt forhold til Rusland i dag. Og han siger, at det er der grundlæggende fire årsager til. Den første er den måde, som man afsluttede den kolde krig på, hvor man ikke valgte transformationsmodellen, hvor man kunne have skabt et sammenhængende Europa. I stedet for fortsatte man med at udvide de koldkrigsorganisationer og institutioner, som man havde. Dem ekspanderede man, så man fik bare mere af det samme af det fra den kolde krig, selvom den kolde krig var over. Man skulle have gjort det, som man gjorde efter 2. verdenskrig, hvor man som en selvfølge inkluderede Tyskland i en ny verdensorden. Man gjorde i stedet for det, som man gjorde efter 1. verdenskrig, hvor man ekskluderede den part, som man havde haft en konflikt med. Så man gik ekspansionsvejen i stedet for transformationsvejen, og man bevarede dermed skillelinjen i Europa. Det er den første årsag til det nuværende dårlige forhold. Den anden årsag, det er, at selv inden for rammerne af ekspansionsdagsordenen, så bliver der ikke sat nogen bæredygtige rammer op for at skabe relationer mellem Rusland og de europæiske partnere. Aftaler og dokumenter, der skulle fastlægge samarbejdet mellem Europa og Rusland, var unilaterale og stillede krav om, at Rusland skulle acceptere europæiske institutioner, arbejdsgange og normer. Og i dag kan man let se, at et land som Rusland, en stormagt, som er stolt af sig selv, aldrig vil kunne acceptere sådan et ensidigt forhold. Det var den anden årsag. Den tredje årsag er, at de vesteuropæiske lande lod NATO, det vil sige først og fremmest USA, bære ansvaret for deres egen sikkerhed. Det vil sige, at Rusland faktisk talte med lande, der ikke selv havde ansvaret for sig selv og sin egen sikkerhed. Det gav nok en letsindighed hos de lande. Og den sidste årsag er, og den vil jeg læse højt, som Richard Sackler formulerer det. Den fjerde årsag er, at de nye østeuropæiske lande i EU... Jeg skal lige have mine læsebriller på. At de østeuropæiske lande i EU, der blev optaget i 2004, har en stor historisk vrede i forhold til Rusland. De historiske anklager var både rigtige og vigtige, men efter 1989 burde de aldrig have haft mulighed for at blive bestemmende for udviklingen. Hele ideen med EU, sådan som jeg har forstået det, og det er altså Richard Sackler, der siger jeg, det er jo at lægge de historiske anklager bag sig for at komme frem til forsoning. Præcis sådan som Frankrig og Tyskland har gjort inden for rammerne af EU, og alle andre lande i EU har gjort før 1989. Men den form for forsoning har ikke fundet sted mellem de østeuropæiske lande og Rusland. Så dermed har vi altså fire årsager til, at forholdet mellem Rusland og Vesteuropa og USA bliver præget af mistillid og voksende konflikter. Og derfor må det selvfølgelig gå galt på et tidspunkt, og det gjorde det. Det gjorde det i Ukraine i 2014, og Richard Sackler forklarede det sådan her. Ukraine-krisen var ikke andet end et symptom og faktisk en konsekvens af noget, der har været i gang i en lang periode. Den var nok nærmest uundgåelig. Jeg og andre, og jeg er igen Richard Sackler, jeg og andre har advaret imod det i mange, mange år. Selvfølgelig var 2014 et vendepunkt, men Krim og hele Ukraine-krisen var virkelig symptomer, der kom sig af den fiasko, det var ikke at kunne afslutte den kolde krig ordentligt. Mellem 1989 og 2014 havde vi en 25 år lang kold fred, hvor vi ikke løste nogen af Europas basale sikkerhedsproblemer. Rusland tog et revisionistisk skridt i 2014, men det var ikke del af en revisionistisk strategi. For Moskva var det et skridt, man var absolut tvunget til at tage. Rusland var trængt op i et hjørne. Man følte, man var nødt til at handle. At lade være med at handle var en umulighed. Du vil høre den forklaring igen og igen i Moskva og i hele Rusland. Og ikke kun det. Putin bliver ofte anklaget for at have været alt for svag i sit forsvar af Ruslands interesser. Med andre ord, Putin er langt fra den dæmoniske diktator, Hillary Clinton og andre i Vesten fremstiller ham som. Han var nødt til at tage hensyn til stærke, hjemlige lobbykredse, som ikke var villige til at acceptere, at Ukraine skulle ende i favnen på EU, eller rettere det atlantiske system. At Sevastopol
flådebyen eller havnebyen på Krim kunne blive en amerikansk flådebase, var bare helt utænkeligt. Det var den første årsag til, at Rusland mente, at det var nødvendigt at handle på det, som Rusland så som en ulovlig fordrivelse af præsident Janukovitsjs regime i Ukraine. Men hvorfor var der sket det i Ukraine? Hvorfor opstår situationen i Ukraine, der gør, at Rusland føler, at de må handle? Der har jeg interviewet Denis Kiryukin, som er specialist i ukrainsk nationalisme og identitet, og kommer fra Kievs videnskabsakademi. Han siger, at i Ukraine er der reelt tale om tre forskellige former for nationalisme og national identitet, som udvikler sig i løbet af sovjetperioden og efter selvstændigheden i 91. Den første er den romantiske nationalisme, hvor man går op i ukrainsk sprog og kultur, men hvor man ikke definerer sig i modsætning til Rusland. Man kan sagtens leve med at både tale russisk og ukrainsk, og altså dyrke sin ukrainske nationalitet i en symbiose med det russiske. Det er den første nationalisme og national identitet, som er kendt i den nyere periode, og som vokser frem i sovjettiden, og som man også bygger på i den første selvstændighedsperiode. Den fører til det, som man kalder multivektorpolitikken, hvor Ukraine føler sig som en bro imellem øst og vest, og som en sammenhæng, altså med en stærk sammenhæng til Rusland. I slutningen af 90'erne kommer der en ny form for national identitet og nationalisme i Ukraine. Den er stærkt påvirket af de østeuropæiske lande, hvor man begynder at, eller man ser Rusland som en trussel, en Rusland som et udtryk for undertrykkelse og totalitarisme. Man ønsker nu at træffe et humanistisk og vesteuropæisk og frit valg. Man ser sig som offer for Moskvas totalitarisme, og man begynder at dyrke offerkulturen omkring Holodomor, som er den store sultkatastrofe i 32-33 i Ukraine efter tvangskollektivisering. Den ser man som et russisk overgreb imod Ukraine, som et folkemord. Og her får man altså en form for nationalisme eller national identitet, som definerer sig meget voldsomt i modsætning til Rusland. I nullerne får den så en drejning mere, hvor den tredje form for nationalisme reelt er en radikalisering af den nationalisme, hvor man ser sig i modsætning til Rusland. Det er det, som man også kan kalde den orange opfattelse, hvor man altså betragter etnisk ukrainsk identitet som helt afgørende og helt anderledes end russisk. Og man begynder at dyrke de folk, som kæmpede imod den røde her under 2. verdenskrig som helte. Det var sådan en som Stepan Bandera, der kæmpede imod den røde her, eller hans folk gjorde, men jo altså også hjalp tyskerne, og derfor er der selvfølgelig meget, meget, meget blandede følelser overfor, at man begynder at rejse store statuer af Stepan Bandera, som af nogen jo opfattes som en bødel og en forbryder, men altså at i denne her form for nationalisme bliver opfattet som en meget stor helt. Denne her radikaliserede form for nationalisme vokser frem og er især populær i den vestlige del af landet og har mindre eller meget mindre populær i den østlige del af landet, hvor det stadigvæk er den romantiske nationalisme, hvor man ikke kan se forskel på eller i så høj grad kan se forskel på russisk og ukrainsk kultur, der hersker. Det er de tre former for nationalisme, som Kiryukin altså mener at kunne identificere i Ukraines moderne historie. Vesten har massivt støttet den vestlige form for nationalisme ved at støtte de bevægelser, der udgik fra den. Og Vesten støttede også, da man imod den ukrainske forfatning foretog en
revolution i Ukraine i februar 2014, det der hedder Majdan-revolutionen. Det er klart, at det blev man ret vred over i Øst-Ukraine, hvor man jo slet ikke kunne følge den udvikling, der kom fra Kiev og fra Majdan. Det førte til konflikten i Øst-Ukraine og til, at Rusland sørgede for at få fat i Krim og få det tilbage i folden. Hvad er det så, der sker i Øst-Ukraine? Der har jeg interviewet en, der hedder Ivan Kachanovsky, som er en af de virkelig store kapaciteter på Ukraine-krisen. Og hans omtale af, hvad der sker i Øst-Ukraine i Donbas lige nu, det er, at det er en ukrainsk borgerkrig, men med indblanding, international indblanding, sådan at det, den ene side støttes af Rusland, og den anden side støttes af Vesten. Det er ikke en russisk invasion, og dem, der dør dernede, har for 80% vedkommende ukrainske pas. Men selvfølgelig er der russiske støtter dernede, lige så vel som der er vestlig støtte til den anden side. Det, der så er det helt store spørgsmål for os, det er jo, vil vi se et ukrainsk eller et krimsk scenarie i Baltikum? Kan vi regne med, at russerne vil stå i Letland og dermed udløse NATO's musketeriet? Og det har jeg spurgt professor Paul Robinson fra Ottawa's Universitet om, og det er det sidste citat. Jeg spørger ham, hvad med de baltiske lande udgør Rusland en trussel for dem? Og han svarer, jeg kan ikke se, hvorfor Rusland skulle være interesseret i at invadere de baltiske lande. Folk ser, hvad der er sket i Ukraine og siger, kunne det, der skete på Krim og i Donbas, ske i Estland? Men du er altså nødt til virkelig at forstå, hvad der skete i Ukraine. Krigen i Ukraine er et produkt af en intern hjemmelavet krise, ikke en russisk invasion. Regeringen i Ukraine blev væltet ved et kup eller en revolution, og der blev indsat en ny regering, som af en del af befolkningen blev anset som fjendtligt indstillet over for deres interesser og kultur. Jeg kan simpelthen ikke se, hvordan sådan et scenario skulle kunne gentages i de baltiske lande. Til forskel fra før Majdan-Ukraine har den russiske befolkning i de baltiske stater allerede mistet deres stemmeret på nogle områder. Den russiske befolkning der er ikke i en position, hvor de kan bestemme arten af regeringen i Estland eller Letland, så du kan per definition ikke have en situation, hvor den regering, som de havde stemt for, blev væltet. Hvis man grundigt analyserer, hvad der skete i Ukraine, så er det nærmest umuligt at forestille sig, at det, der skete der, kunne gentages i Baltikum. På den anden side er der nogle historiske erindringer og begivenheder. Historisk er det forståeligt, hvorfor de baltiske lande kan se på Rusland som en mulig trussel. Sikkerhed handler ofte om forestillingen om mulige trusler. Fordi du ikke ved, hvad der vil ske, og hvad der ikke vil ske, men kun hvad du tror, der kan ske, og hvad du ønsker skal ske. Det er noget, som forskere inden for internationale relationer taler om hele tiden. På grund af manglen på information bekymrer du dig om ting, der kunne ske, og du søger at beskytte dig imod dem bare for en sikkerheds skyld. Med Estlands historie er det forståeligt, at du ville bekymre dig om Rusland, hvis du var estisk. Men for at sige det på en anden måde, jeg tror ikke, at balternes frygt afspejler en reel trussel fra Rusland, men deres frygt er forståelig set i et historisk perspektiv. Og så spørger jeg så, siger du dermed, at NATO er en trussel imod freden ved, at de tager balternes frygt for Rusland meget alvorligt? Nej, jeg vil ikke sige, at NATO er en trussel, for NATO er jo ikke ved at invadere Rusland. De russere, der tror, at NATO er klar til det, tager også fejl. Vi har at gøre med det, som man inden for forskning i internationale relationer kalder gensidig misopfattelse. Der er en masse gensidig misopfattelse for tiden. Problemet er ikke, at NATO er en trussel. Det er, at NATO ødelægger folks forståelse af deres nationale interesser. NATOs interesser som en institution kommer til at overskygge de aktuelle overvejelser om europæisk sikkerhed. Ved at tage de baltiske lande ind i NATO, tillod de daværende medlemmer af alliancen, at deres egne interesser blev hijacket af de nye medlemmers historiske angst. På den anden side er jeg ikke bekymret for en gentagelse af 1. verdenskrig i dag. Af flere grunde tror jeg ikke, der vil bryde krig ud imellem NATO og Rusland.
En af grundene er den kæmpe store forskel, der er i styrkeforholdet mellem parterne. Ruslands militærudgifter er diminutivt små sammenlignet med NATO's, og selv hvis du tager USA's militærudgifter ud af NATO og ser på statistikkerne og sammenligner de europæiske NATO-landes militærbudgetter alene, så er Ruslands stadig meget lille. De europæiske lande bruger væsentligt mere på forsvar, end Rusland gør, og de har et meget større antal tropper under våben, end Rusland har. Samtidig er Ruslands væbnede styrker spredt ud over hele vejen fra Kaliningrad til Sakhalin. Rusland er simpelthen ikke i stand til at udgøre en militær trussel imod NATO. Så vidt professor Paul Robinson. Det er sådan set også det, som Forsvars Efterretningstjeneste siger. De siger, at de kan ikke se, at Rusland på nogen måde skulle have interesse eller vilje til at angribe de baltiske lande. Så det, som jeg afslutningsvis vil sige, før det er Jarlov, der får ordet, er, at det, som jeg mener, vi bør gøre for at undgå, at dette kører op i en spids, det er at tage balternes historiske angst alvorligt. Og det har vi også gjort ved at sende tropper derover. Det har vi gjort for at berolige balterne. Ikke for at afskrække russerne. Men vi har gjort det for at berolige balterne. Og derfor bør balterne nu, i fællesskab med os, selvfølgelig begynde at tale med russerne, så vi ikke lige pludselig har en situation, hvor en tilfældig konflikt, der kan opstå på grund af en fejl, ikke kan afværges eller deeskaleres, fordi man ikke har nogen måder at tale med hinanden på. Det mener jeg er den helt store trussel. Tænk, hvis vi får udløst en 3. verdenskrig ved en fejl mellem nogle lande, som i virkeligheden ikke har nogen årsag til at slås med hinanden. For der er ikke nogen kommunisme i Rusland længere. Eller det er der, men det er 11%. Det er jo sådan set Putins vigtigste opposition. Det er kommunisterne, men de sidder ikke på magten, og den form for kommunisme, der er derovre i dag, er ikke en aggressiv, ekspansionistisk ideologi, som vi bør frygte i Europa, ligesom vi gjorde under den kolde krig. Så det er en kunstig og unødvendig konflikt, vi har for øjeblikket, som tager vores interesser og vores ressourcer væk fra det rigtige, fra det vigtige, som er kampen imod indvandring og islamisering. Det var ordene. Ja, tak for invitationen til Trykkefrihedsselskabet. Jeg har meget stor respekt for jeres arbejde generelt og de debatter, I har rejst. Og tak til alle jer, der er dukket op her i dag for at høre på os. Det er jeg også glad for. Og tak til Marie også for at stille op. Jeg tror også, det bliver en sjov debat, hvor vi er meget uenige. Jeg vil starte med, inden det går løs for alvor, så vil jeg starte med at sige, at jeg har også stor respekt for Marie, og jeg synes også, vi har arbejdet godt sammen i forsvarspolitikken. Vi havde en god koordinering, synes jeg, under forhandlingerne om det seneste forsvarsforlig, hvor vi sjovt nok var meget enige om, hvilke kapaciteter det var, vi ønskede, vi skulle have i det danske forsvar. Blandt andet havde vi, synes jeg, en god sparring om at få flere værnepligtige ind i forsvaret, hvilket er noget, vi ser meget ens på. Så vi er ikke uenige om alt. Men når det kommer til Rusland, så kan jeg ikke være helt så høflig. Der synes jeg, at Marie placerer sig på det forkerte hold. Jeg har respekt for, at du ved meget om Rusland. Jeg har respekt for, at du har læst en masse bøger. Men det er tilsyneladende ikke nogen hindring for at bedømme den her situation forkert. Jeg mener ikke, at vi i Vesten, Europa og USA har ageret unødigt aggressivt over for Rusland i de senere år. Og jeg synes, det er forkert at placere ansvaret for den konflikt, der er nu, på de vestlige demokratier, så ensidigt som Marie gør her i sit oplæg og i alle sine andre oplæg rundt omkring, hvor at al taletiden bliver brugt på at bebrejde EU og Vesten, at vi har en konflikt med Rusland. Jeg kan ikke se, at vi kunne have reageret anderledes end at indføre sanktioner over for Rusland, når Rusland uprovokeret, utroet angriber et europæisk land med militære styrker. Og det er Ukraine, som er sagens kerne, og det er jeg også glad for, at du brugte så meget taletid på, fordi det vil jeg også gøre. Fordi der er mange misforståelser i den her debat. Man hører tit sådan i en offentlig debat, at det er også for dårligt, at vi er så aggressive over for Rusland, fordi de ikke er demokratiske. Det er ikke det, det handler om.
Det handler ikke om, at Putin ikke er demokratisk. Det handler heller ikke om hans forhold til homoseksuelle. Og det handler egentlig heller ikke særlig meget om den spionsag, der har været i England for nylig. Det, der er årsagen til, at vi har en konflikt mellem Vesten og Rusland, det er det, der skete i Ukraine i 2014. Der er en forhistorie, hvor Rusland også har annekteret en del af Georgien for 10 år siden, på rimelig lignende vis, hvor at de også, uden at være truet af Georgien på nogen måde, har annekteret en del af et land fuldstændig illegitimt. Det gjorde vi ikke så meget ved fra vestens side, men det gentog sig så i 2014, hvor Rusland, uden at der var bare antydningen af en trussel fra Ukraine mod Rusland, angreb Ukraine. Det er en ret varm konflikt. Jeg var dernede i november, tror jeg det var, her før jul i hvert fald, og var helt ude ved fronten. Så langt, altså helt ude i skyttegravene, hvor de lå og skød på os. Og de ligger og beskyder hinanden konstant. Der er konstant skyderi derude. Der er tab, hvis ikke hver dag, så i hvert fald hver uge. Som regel er det kun håndvåben, så det er ikke sådan en, de går ikke ind med fuld styrke, nogen af parterne, og fronten ligger relativt stille. Men hvis de ser noget på den anden side, så skyder de for at slå ihjel. Og derfor er der altså tab hver uge. Der er over 10.000 døde dernede. Der er næsten 2 millioner mennesker, der stadig er på flugt, fordrevet fra regionen dernede. Det er ret alvorligt. Det er i Europa, det er et europæisk land, der er blevet overfaldet på den her måde. Det kan man ikke bare ignorere. Det kan man ikke bare sige, pyt, bare gør det igen. Altså, hvis ikke man reagerer på det, hvis ikke man indfører sanktioner over for Rusland i den situation, så falder den orden, vi har i Europa, sammen. Vi har ikke oplevet det her siden 2. verdenskrig, at der er en stormagt, der på den måde er gået ind og har annekteret dele af et andet land. Det har vi ikke. Jo. Nej, hvornår? Jo. I Europa. Kyber. Det var jo en kæft, man. Det var jo en kæft, man. Du lyver. Altså, vi hører ofte eksemplerne, så kommer der Irak og Kosovo og alt muligt. Der er ikke nogen, der har annekteret land. Der har været nogle situationer dernede, hvor at amerikanerne, eksempelvis i Kosovo, som ofte bliver fremhævet, så er man gået ind for at forsøge at stoppe folkemord. Og det kan man godt kritisere, og den debat kan vi selvfølgelig også godt tage. Det gør os ikke så meget klogere på, hvordan vi skal reagere over for Rusland, men man kan godt tage den debat og lave den sammenligning, fordi det er sådan det oftest hørte modargument, det er, at I er lige så slemme selv fra vestens side. Men der er altså forskel på at gå ind på den måde, som man gjorde i Kosovo, og lave nogle bombninger, og så gå ind og annektere dele af et andet land for at indlemme det i sit eget. Og det har vi ikke haft andre eksempler på i Europa siden 2. verdenskrig. Jeg er ked af at sige det, men det har vi ikke. Det er sgu da ikke annekteret ind i et andet land. Det er jo en autonom republik dernede. Jeg er med på, at der er en grænsestrid dernede, så det er rigtigt nok, det kommer måske det tætteste, vi kommer på fra Tyrkiets side. Men jeg synes, det er alvorligt, at Rusland gør det her. Og så kan vi lige snakke om opløbet til det her angreb på Ukraine. Det, der sker dernede... Altså, I må lige høre, hvad Jarlov siger. Der er masser af tid til spørgsmål og kommentarer, og vi tager dem bagefter. Det, der sker nede i Kiev tilbage i 2014, det er, at der starter nogle demonstrationer, nogle studerende på den centrale plads, Majdanpladsen nede i Kiev, som demonstrerer blandt andet mod korruption. Og så ønsker de at få en handelsaftale med EU. I starten overskuelige demonstrationer, men i løbet af et stykke tid, så vokser de. Og de vokser, fordi demonstrationerne bliver angrebet af myndighederne. Det er det, der gør, at demonstranterne bliver flere og flere. De får opbakning, fordi man synes, det er for groft, at de skal tæskes af sikkerhedsstyrker dernede, og på den måde blive trumlet. Så kommer der flere og flere mennesker, og det ender med at være rigtig mange, der står der midt i Kiev. På et tidspunkt føler præsidenten sig åbenbart så truet, så han begynder at skyde dem. Der er, så vidt jeg husker, cirka 100 mennesker, der bliver dræbt dernede. Og så kunne man jo tro, det havde jeg jo nok håbet på, at så ville folk trække sig, og demonstrationerne ville blive opløst. Det skete ikke. Folk blev stående og blev endnu mere vrede. På det tidspunkt er situationen så ophedet, så han flygter ud af landet. Og flygter til Rusland, som han betragter som sine venner. Så vidt jeg husker, har Putin været nede og besøge ham tidligere, og han har relativt gode relationer til Rusland, og er støttet af Rusland. Han flygter ud af landet, opgiver at være præsident. Det ukrainske parlament udskriver valg, og der bliver valgt en ny præsident.
Det kan man jo godt have alle mulige holdninger til. Man kan jo godt synes, at det ikke ordentligt, at det går til på den måde, at en præsident bliver væltet af nogle demonstranter, og på den måde har revolutionslignende tilstand i Ukraine. Det kan jeg sådan set godt erklære mig enig i, at det er rimelig tvivlsom proces, og det kan man godt kritisere. Men det, man ikke kan mene, det er, at det udgør en legitim grund til, at den lokale stormagt så invaderer landet og tager dele af deres territorium. Der er ikke nogen sammenhæng mellem de to ting, at fordi der er politisk uro i et land, så har nabostormagten lov til at invadere dem og tage noget af deres territorium. Sådan kan det jo ikke være. Altså, det kan jo ikke være sådan, at man synes, det er i orden, at fordi der er uro i et land, jamen, så kan man bare invadere det og tage noget af det. Og der synes jeg, kæden springer, fuldstændig af i argumentationen, når man forsvarer, at Rusland foretager sådan et angreb på Ukraine. Ukraine har ikke truet Rusland. Der var ingen troppeopbygning. Der var ingen døde russere. Der var ingen planer om at inddrage deres flådebase. Den myte trives også. Det her med, at nu er det på vej til at blive foræret til amerikanerne, hørte jeg Marie sige før, eller citere en for at sige, kan jeg ikke huske, om det var det ene eller andet. Men det er ikke rigtigt. De havde en aftale frem til 2040 om, at de skulle have den her flådebase i Sebastopol på Krim. Så der var ingen trusler mod Rusland. Og derfor kan man ikke bare invadere et andet land. Det er ikke i orden, at man gør det. Og så vil jeg også sige, at det er heller ikke bevist, at der skulle være noget stærkt ønske for de her landsdele om at blive en del af Rusland. På Krim er der mange russere. Det er der ingen tvivl om, og der er en historie, tæt forhold til Rusland. Der er rigtig mange, der taler russisk. Før den russiske annektering på Krim, der var der meningsmålinger, der viste omkring 41-42% ønskede at blive en del af Rusland. Rusland afholder så en såkaldt folkeafstemning, og lige pludselig så er der 97%, som ønsker at blive en del af Rusland. Det er jo ikke troværdigt. Er det jo ikke troværdigt, at det lige pludselig skulle hoppe så meget op? Og hvis man begynder at tillægge den der såkaldte folkeafstemning nogen som helst form for legitimitet, så har man mistet sin dømmekraft. Fordi den blev afholdt under forhold, hvor der ikke var nogen medier, der kunne debattere. Der var ingen fri debat. Der var ingen internationale troværdige observatører til stede. Og derfor kan man ikke fæste lid til det resultat. Det er muligt, at der er opbakning på Krim til at blive en del af Rusland, men vi ved det ikke. Vi har ikke noget belæg for at påstå det. Og hvis der er, så skal man i hvert fald tage højde for, at så er det under forudsætninger, hvor der ikke har været en fri debat, og så kan man jo ofte måske godt få folkestemning med sig, hvis man fylder folk med propaganda og løgnhistorier, uden at kunne blive modsagt. Men vi ved simpelthen ikke, hvordan situationen er dernede. Og man kan jo ikke støtte, at Rusland gør det på den måde. Hvis Rusland var så sikker på, at den her region ønskede at blive en del af Rusland, så kunne man jo afholde en fair folkeafstemning. Hvor der var frie medier, hvor der var internationale observatører, som kunne komme ned. Hvis man havde tiltro til, at det virkelig var et ønske, så skulle man jo have gjort det. Men det gjorde man ikke. Det var så Krim. Den blev taget uden kamp, fordi russerne var i forvejen til stede. De har deres base dernede. De overtog det bare. Der var ikke nogen kamphandlinger dernede. Så er der i det østlige Ukraine, hvor der er den her borgerkrig, hvor jeg var nede og besøge dem her før jul. Der er det lidt mere uklart, hvad der egentlig er foregået. Men det vi ved fra OSCE-observatører, inklusive danskere, som er dernede, som jeg har talt med, det er, at der fra start og til i dag har været russiske styrker involveret i det her oprør. I hvor høj grad det er båret af lokale, og hvor høj grad det er båret af russiske styrker, det er lidt svært at afgøre, fordi vi kan ikke sådan afgøre, hvor stor en del af tropperne dernede er reelt russiske styrker. Men at der er en stor andel af dem, som er russiske styrker, det er hævet over enhver tvivl, fordi der er så mange observationer dernede fra. Der er masser af russisk materiel, der er artilleri, der er kampvogne, den slags ting, som kommer fra den russiske hær, som ikke fandtes i forvejen. Og der er også observeret, identificerede russiske soldater, som kæmper dernede, regulære russiske kamptropper. Og det er også årsagen til, at man nu på fjerde år har den her kamp dernede. Det er jo ikke sådan, at de lokale bare kan holde den kamp kørende mod resten af Ukraine. Det område er trods alt relativt lille, men de har nu i fire år haft en kampstyrke på 30.000 mand, som har kunne holde hele den ukrainske hær stangen. Det kan de kun, fordi det er Rusland, der styrer det her oprør. 100%. Det er Moskva, der står bag det her. Det er ikke en ukrainsk borgerkrig. Det er russisk styret oprør, som holdes i gang dernede. Det er ikke sådan, at, som jeg også sagde før, det er ikke sådan, at Rusland er gået ind med fuld styrke.
Fordi havde de gjort det, så kunne de have kørt helt til Kiev og længere og overtaget det hele, og så havde krigen været overstået. Så det er ikke sådan, de har ikke forsøgt sådan at invadere hele Ukraine, men de holder gang i den her konflikt dernede, og det gør de nu på flere år, hvor der er kamphandlinger hver uge. Og det virker til, at strategien nok bare er at holde det kørende. Fronten ligger stille. Ukrainerne sagde til os dernede, at deres vurdering var, at de kunne også godt rykke den anden vej. De kunne godt smide de her oprører ud. Problemet er bare, at så regner det med, så vil der komme et russisk modstød, og så vil de blive skubbet tilbage igen. Så ukrainerne kunne godt rykke frem, tør ikke at gøre det. Russerne holder konflikten kørende dernede på nu 4 år, med tabstal hver eneste uge dernede, og ret voldsomt i øjeblikket i øvrigt. Og strategien fra russisk side er jo så lidt uklar. Hvad er det, man ved dernede? Jamen, det ved vi ikke helt. Altså, måske er det bare at holde konflikten kørende, fordi derved undgår man jo med sikkerhed, at Ukraine skulle kunne komme med i NATO og EU, fordi vi vil ikke optage et land, der er i krig. Så det kan godt være, at det er strategien, at man sådan bare holder det kørende dernede. Men i hvert fald, så ligger det fast, uden nogen tvivl, at det her det er russisk styret oprør. Det er ikke en ukrainsk borgerkrig. Havde det kun været ukrainerne, der kæmpede dernede, så havde der slet ikke været den her kamp i det østlige Ukraine. Og det er ikke rigtigt heller, at det sådan er ligeligt støttet mellem Vesten og Rusland, at vi skulle støtte ukrainerne på samme måde, som Rusland støtter oprørerne. Vi har ikke sendt styrker derned. Rusland har styrker inde i landet. Rusland har artilleri og kampvogne inde i den her region. Det har vi altså ikke. Så det er ikke rigtigt at opstille det på den måde. Jamen, det er vi lige gode om, og selvfølgelig er det noget international indblanding, men det er to parter, der er lige gode om det. Det er Rusland, der er aggressoren i den her situation. Og det er ikke acceptabelt. Jeg synes, det ville være meget, meget underligt, hvis ikke vi havde indført sanktioner over for Rusland i den her situation. Det havde altså været det samme som at sige til Rusland, jamen det kan det bare trygt gøre igen en anden gang. Hvis vi vendte det blinde øje til og ignorerede sådan et overfald på Ukraine på et østeuropæisk land, jamen så kan Rusland da bare gøre det igen en gang mere. Og der synes jeg, at det er vores pligt at holde fast på, at den slags invasioner accepterer vi altså ikke. Vi vil godt have, at landegrænserne i Europa ligger fast. Og det er derfor, jeg synes, at Vesten har reageret fornuftigt. Vi har jo ikke, der er jo ikke to holdninger om, at vi gerne vil tilbage til at have et bedre forhold til Rusland. Selvfølgelig vil vi det. Der er jo ingen, der har nogen interesse i det her overhovedet, at der er den her konflikt. Men man kan jo have forskellige strategier til, hvordan opnår man et tåleligt forhold med sådan en modpart, som invaderer sin naboland. Gør man det ved, at man bare siger, jamen det er skide værd med det, bare det slår vi lige en streg over, og så fortsætter vi. Eller er det bedst at forhandle ud fra en styrkeposition, når man siger, nu trækker vi en streg i sandet, og det har selvfølgelig nogle konsekvenser, når I invaderer et land på den måde der. Og der mener jeg jo, at det sidste, det er nødt til at have nogle konsekvenser. Hvor længe skal vi så blive ved med at have sanktioner? Jamen det bliver vi jo nok ved med, indtil der kommer fred dernede. Og så længe Rusland holder gang i den der konflikt, jamen, så kan vi ikke ophæve de sanktioner, der er over for Rusland. Vi har også flyttet nogle styrker over til til Estland. Der har vi 200 mand fra det danske forsvar i øjeblikket. Vi har været ude at besøge dem, Marie og jeg. Det var en meget hyggelig tur. Vi var ikke så mange andre. Det var mest, vi var en mere fra Dansk Folkeparti, og så var det ellers Marie og jeg, der var på tur derovre. Og det var rigtig hyggeligt. 200 mand, som så indgår i en samlet kampgruppe, som det hedder, på 2.000 mand, er så det, som NATO har til stede derovre. Det er jo ikke en trussel mod Rusland. Altså, det bliver det udlagt som derovre. Russerne har travlt med at udlægge det som om, at nu bliver de omkranset af NATO, og vi angriber lige om lidt. Det kan vi nok ikke gøre med 2.000 mand, kan man sige. Eftersom der vel står 200.000 på den anden side af grænsen, så er det måske ikke sådan, at vi ligefrem truer Rusland. Og det er jo heller ikke intentionen. Altså, det styrketal har vi holdt så langt nede, så det netop ikke kan ses som en trussel mod Rusland. Men det er sådan, at vi er derovre, og det ville betyde, at hvis russerne skulle finde på at for tredje gang inden for 10 år at invadere et østeuropæisk land for at tage dele af deres territorium, jamen så ville de med det samme være i kamp med NATO. Og det synes jeg er det rigtige signal at sende til dem. Så ville der være amerikanere, der døde i første bølge, og så var man ligesom i gang. Og det er jo ud fra den strategi, jamen siger, jamen det vil jo nok få russerne til at overveje, at det nok ville være en ret dum idé at indlede sådan en konflikt. Er det realistisk, at de gør det?
Det tror jeg ikke, de gør. Men jeg tror, at de lader være med at gøre det, fordi vi er der. Jeg er ikke særlig meget i tvivl om, at hvis ikke vi havde de her baltiske lande under vores paraply, så kunne der meget vel opstå den samme situation, som er opstået i Ukraine og Georgien. Jeg synes, det er mærkeligt at konkludere, at når Rusland to gange har taget dele af sin nabolandes territorium på den her måde, at de så ikke kunne finde på at gøre det igen. Jeg ved ikke, om der ligger nogen masterplan for, at de har tænkt sig at gøre det, men jeg synes, det vil være meget mærkeligt at konkludere, at det er helt udelukket. Det kunne de aldrig finde på. Jeg tror ikke, de gør det, men jeg tror, grunden til, at de ikke gør det, det er fordi, at de baltiske lande har NATO-ryggen. Ellers så tror jeg, der var en meget, meget stor trussel imod dem. Jeg tror ikke, at der er nogen trussel mod Danmark. Det tror jeg ikke på. Jeg tror ikke på, at russerne står over for at annektere Bornholm eller sådan et andet i den stil. Vi er ikke længere frontlinjestat. Det var vi under den kolde krig. Nu er vi tilbage i anden række. Så det der er vores opgave, det er at kunne støtte vores allierede over i Baltikum, hvis der skulle opstå noget. Men primært skal vi have de her kapaciteter for at undgå en konflikt. Vi tror på, at risikoen for en konflikt med Rusland bliver minimeret, så den nu er meget lille, fordi vi står stærkt, og fordi vi viser russerne, at det her, det mener vi, I skal ikke gøre det igen. Og det synes jeg er den rigtige strategi fra dansk side. Men det er ikke sådan, at jeg eller nogen andre render rundt og mener, at nu står vi lige over for at blive invaderet af Rusland. I forhold til, hvad er den største konflikt, det kunne jeg se i Trykkefrihedsselskabets oplæg her til debatten, hvad er den største trussel mod vores frihed, er det islam eller er det Rusland? Jeg kan ikke rigtig se relevansen af det spørgsmål, vil jeg sige, men jeg vil da gerne, for at vi ikke skal hænge fast i det, så vil jeg da gerne sige, at jeg mener da helt sikkert også, at i forhold til, hvad der sådan realistisk kommer til at ske i Europa i de næste 50 år, så tror jeg da nok, at vi har en rimelig stor udfordring i forhold til indvandringen. Og den tror jeg da nok også er en betydeligt større problem, end vi har med Rusland. Det er bare ikke sådan, at derfor så skal vi lade være med at håndtere Rusland. Det er to urelaterede problemstillinger. Og vi bliver ikke klogere på, hvordan vi skal håndtere Rusland, af at diskutere, hvordan vi skal håndtere indvandringen. Det er to problemstillinger, vi bør diskutere hver for sig. Så jeg vil gerne diskutere det. Jeg er ikke så langt fra Marie, når det kommer til det punkt. Men jeg mener ikke, at det gør os klogere på Ruslands spørgsmål. Det synes jeg er at blande tingene sammen. Jeg tror, det er, hvad jeg vil sige som indledning. Og så er der sikkert spørgsmål og kommentarer, kunne jeg forestille mig. Sikkert mest kommentarer. Jeg tænker, at I lige får mulighed for en duplik, og så kan jeg jo godt fornemme på stemningen, at der er virkelig mange, der gerne stille spørgsmål. Så derfor, for at vi sådan, også kan få en pause, så tror jeg, at vi tager duplikken, og så holder vi pause, og så er der tid til spørgsmål sammen. Så Marie, vil du starte? Ja, det vil jeg gerne. Altså, fordi jeg plejer at sige noget at diskutere med Rasmus, at hvis det han sagde var sandt, så ville jeg også være sindssygt bange for Rusland. Hold kæft, hvor ville jeg være bange. Men det er det bare ikke. Altså, det er fyldt med helt vildt mange fejl. Georgien blev jo ikke angrebet uprovokeret. Det var Georgien, der angreb det. Der lavede en EU-rapport om. Der konkluderer det. Har du læst den? Ellers læs den. Dem, der flygter fra Øst-Ukraine, hvor flygter de hen? Til Rusland! Hallo! Ikke? De er skide bange for de russere. Majdan-demonstrationerne, præsidenten skyder mod dem. Ivan Kachanovski har jo afdækket, at der blev skudt på demonstranterne. Ja, der blev skudt fra de bygninger, der var besat af Majdan-demonstranterne. Proceduren, hvor vi har præsidentskiftet, er jo imod Ukraines egen forfatning. Og lige så snart man har fået et nyt styre, så lægger man op til at vedtage nogle love om, at russisk sprog ikke skal kunne have den status, som det havde før. Man taler russisk i Øst-Ukraine. Altså, så er alt muligt grund til, at østukrainerne i den grad føler sig truet. En invasion i Øst-Ukraine, er det ganske enkelt forkert. Selvfølgelig er der russiske soldater. Det er der ingen tvivl om. Der er masser, der melder sig frivilligt og kæmper der. Og selvfølgelig er der russiske våben dernede. Og der har også to gange været russiske reelle styrker i august 2014 og i februar 2015, da Donbass og Lugansk var ved at give op. Men det, der er bemærkelsesværdigt, det er den enormt
svage russiske støtte, der er dernede. De laver jo også en folkeafstemning i Øst-Ukraine, og russerne anerkender dem ikke. Russerne vil ikke have dem. Der er nogle super dygtige oprør, altså der partisanledere dernede. Hvad sker der med dem? De bliver taget væk. Den såkaldte Girkin, han sidder i Moskva. Han laver historiske forestillinger, hvor han udkæmper historiske slag, men han var pissedygtig herfører nede i Øst-Ukraine, men ham fjerner de. Russerne er ikke interesseret i at få den del. Så der er så meget, der tyder på, at det ikke er en del af deres strategi, at erobre de her områder. Men jo selvfølgelig er der heller ikke et ønske om at slippe dem, før Ukraine viser sig interesseret i at opfylde Minsk-aftalerne, som jo går ud på, at de skal have større autonomi. Det er jo det, man har fundet ud af, er løsningen, bør være løsningen. Men hvis Kiev ikke vil give de områder større selvstyre, altså hvad skal så komme først? Man siger, at man skal trække, man skal lægge våbnene fra sig til gengæld for større autonomi, men når der ikke kommer større autonomi for Kievs side. Altså så man er i en, hvad hedder det? Altså man er i en fastlåst situation, hvor man ikke ved, hvad der skal komme først, fordi man ikke opfylder de her aftaler. Så taler du om, at der i Krim var en folkeafstemning om, en meningsmåling om, at kun 41% ønskede at tilhøre Rusland. Det er fuldstændig korrekt. Det skete alt sammen før Majdan-revolutionen. Men Majdan-revolutionen er jo det, der er hele forskellen. Prøv at lave en folkeafstemning før 9. april, hvor mange der ville kæmpe mod russerne eller mod tyskerne. Det var nok heller ikke så mange. Men 9. april ændrer alting. Majdan ændrer alting. Og derfor er det selvfølgelig, altså, og du kan se de meningsmålinger, der er lavet, blandt andet af tyske institutter på Krim, også efterfølgende, der er et kæmpe flertal for at tilhøre Rusland. Altså, og det er bare fakta, og så kan man synes, det er forkert, men det er altså sådan, det er. Ja, det, som jeg har forsøgt at beskrive med mit oplæg, er jo ikke et forsvar for det ene eller andet, men det er en beskrivelse af, hvad der er sket. Det ville jo have været meget bedre, hvis man havde lavet en fornuftig folkeafstemning med internationale observatører osv. på Krim. Men det kunne man ikke på det tidspunkt, for der var ingen tillid i det internationale system. Det var nedbrudt på grund af den forkerte måde, man havde afsluttet den kolde krig på. Altså, så da russerne faktisk inviterer internationale observatører, så kommer de ikke. Man boykotter hinandens systemer. Og det er jo det, der er hele ulykken her. Det er, at der ikke er nogen tillid, sådan at det ikke kan lykkes at lave tingene på en fredelig måde. Det er jo det, der er hele miseren. Ja. Så er der det her med, at islam og indvandring ikke har nogen sammenhæng med Ruslands debatten. Det er jo til en vis grad rigtigt. Problemet er, at lige så snart man begynder at tale om islam og indvandring, så bliver man i mange tilfælde anklaget for at gå russernes ærne. Og det er lidt mærkeligt, men der er jo lavet sådan en institution i EU, der skal bekæmpe det, de kalder russisk undergravende misinformation. Den hedder EastRatCom. Det var den, der satte Iben Tranholm på den sorte liste og sagde, at hun var en, der promoverede Ruslands interesser i Europa. Fordi hun talte om indvandring. Og det er sådan lidt snørklet omvej, men det er altså rigtigt, at selve det at diskutere islam, indvandring og europæiske problemer, det bliver i mange tilfælde stemplet som et forsvar for Rusland, og dermed en eller anden form for nærmest landsforræderisk gerning. Og det synes jeg er et meget stort problem. Så derfor er der er en sammenhæng imellem islamdebatten og Ruslandsdebatten, og den er via de her institutioner, der skal bekæmpe russisk misinformation og fake news. Fordi det, de gør, det er, at de tager... Altså nu har de endelig Rusland som et super godt fjendebillede. Dermed kan de få lov til at kommentere og lave lister over, hvem der er gode og hvem der er onde inden for presseverdenen. Og så får de så sat alle dem, der kritiserer EU for ikke at kunne håndtere indvandrerproblemer, så får de sat dem på listerne. Så på den måde så er der altså en sammenhæng. Og det er derfor, det er efter min mening ekstremt uhyggeligt, at vi får brugt Rusland i denne her debat til i virkeligheden at lægge låg på den frie debat om Europas udvikling. Så jeg mener, at man er nødt til at få et afklaret realistisk forhold til Rusland,
for at vi kan føre indvandrerdebatten på et ordentligt niveau. I hvert fald kan man sige, at lige nu så bliver Rusland misbrugt til at lægge låg på debatten om islamisering. Og det er selvfølgelig, fordi russerne har, altså hvilket man nogensinde siger, Russia Today, det er et engelsksproget russisk tv-station, som bruger enormt meget energi på at forklare, at Europa er ved at gå nedenom og hjem. Så hvis I mangler noget oplysning om, hvor der er indvandreroptøjer, og hvor der er problemer med islamisering, skal bare se Russia Today. Hver eneste historie bliver bragt meget seriøst. Det får jo så europæerne, EU-tilhængerne til at sige, at det er russisk misinformation. Der er ingen tvivl om, at russerne har en dagsorden, hvor de siger, at alt i Europa er sygt og ved at gå af helvede til. Men det er jo ikke det samme som, at det ikke er løgn, altså at det er løgn, for vi har virkelig store problemer i Europa. Men at så at sige, at dem, der også siger, at islam og indvandring er et problem i Europa, de går i virkeligheden Putins ærne. Det er jo, efter min mening, en perverteret tilgang til debatten. Men det er det, der sker, og det er derfor, at der er så mange af dem, der deltager i den her debat, der bliver marginaliseret og skubbet ud og i virkeligheden opgiver at deltage, fordi man med det samme bliver stemplet som en form for landsforræder, Putin-tilhænger osv. osv. Og det selvom det egentlig er en fornuftig debat, man deltager i. Så der er desværre en sammenhæng imellem de her to, som altså de her to emner, islam og islamisering og Rusland, og den går via for eksempel EastRatCom og kampen mod fake news og russisk misinformation osv. Lad mig starte med der, hvor Marie har ret. Det kan jeg gøre ret kort. Det er rigtigt, at Rusland ikke forsøger at annektere det østlige Ukraine. Det tror jeg også, jeg sagde i mit oplæg. De holder gang i en konflikt, virker det som om nu på fire år, uden at forsøge at rykke længere ind i Ukraine. Det i sig selv er nu også uacceptabelt nok. Men der er ikke nogen tegn på, at de for nærværende forsøger at indlemme det østlige Ukraine i Rusland, ligesom de har gjort med Krim. Det har Marie ret i, men jeg har nu heller ikke påstået noget andet. Så synes jeg, at det er opsigtsvækkende, at du anbefaler Russia Today. Det er en kanal, som er fuld af løgn, som har konstant misinformation om, hvad der foregår mellem Vesten og Rusland. Og det er derfor, at man skal være kritisk over for det, der bliver sendt på sådan en kanal. Og jeg øvrigt ikke synes, man bør opstille som studievært på den kanal, men det kan vi også diskutere. Jeg husker ikke, at der nogensinde i den danske debat har været nogen, der har gået ud og sagt til hverken dig eller Pernille eller andre mig, som taler meget om truslen fra muslimsk indvandring i Danmark, at det må I ikke tale om, fordi vi skal snakke om Rusland i stedet for. Jeg kan aldrig nogensinde huske, at det er blevet sagt. Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg har aldrig nogensinde, og jeg fulgte meget med i, hvad du siger, jeg har aldrig læst inde på din væg, at der er nogen, der er gået ind til dig og sagt, du skal holde op med at tale om islam, fordi vi skal tale om Rusland i stedet for. Aldrig nogensinde. De to emner skal vi selvfølgelig diskutere, begge to. Og jeg har også meget store bekymringer over, hvad der kommer til at ske på grund af den store mellemøstlige indvandring, islamisering, om man vil, af Danmark. Men det har ikke noget at gøre med, at så skal Rusland have lov til at invadere sine nabolande. Der er ikke den kobling, at fordi man er modstander af muslimsk indvandring til Danmark, så skal Rusland have lov til at slå folk ihjel i Ukraine og overfalde landet, selvom der ikke er nogen trussel mod Rusland. Det hænger ikke sammen på den måde. I forhold til det her med EU's EastRatCom og den enhed, der er oprettet der for at gå imod russisk misinformation. Jeg har det også lidt vanskeligt med det, fordi det lugter jo meget af propaganda, og vi risikerer at lave et kæmpe selvmål fra vestlig side, hvis vi går ud og har sådan en enhed, som sådan aktivt deltager i en informationskrig. Så jeg ved ikke, om det er klogt, og jeg ved ikke, om det kommer til andet end at give bagslag. Men når det er så sagt, så er der ingen tvivl om, at de russiske medier er fyldt med løgn. Løgn på løgn på løgn, og sindssyge konspirationsteorier, som bliver fremsat som om, at de er lige så gode som fakta om, hvad der foregår i konflikten dernede. Kan I huske dengang, at det her charterfly blev skudt ned over Ukraine?
Det er der mange, der har glemt, men det er godt, der er nogen, der kan huske det. Tilbage i 2014, i starten, da russerne kørte det her oprør i det østlige Ukraine, der var der 298 passagerer, som blev skudt ned på et fly, der fløj fra Amsterdam til Malaysia. 200 hollændere døde. Det alene burde jo ikke være nok til, at vi fastholder sanktioner over for Rusland. Prøv at forestille dig, hvis det havde været os. Prøv at forestille dig, hvis der var 200 danskere, der var døde på vej fra København til Østasien og var blevet skudt ned af russerne. Hvordan tror I, vi ville have det med det? Jeg tror, at vi vil være rimelig utilfredse med, at der efter alt at dømme blev skudt et fly ned med russiske missiler fra russisk kontrolleret territorium, og at russerne ikke samarbejder om opklaringen, men tværtimod forhindrer observatører i at komme ind og få adgang til det her flyvrag. Og at man samtidig ser russiske oprørere, der tweeter, hurra, nu fik vi skudt et fly ned, lige så snart det her fly går ned. Der er så stærke indicier på, at det her fly blev skudt ned af russerne, og de har modarbejdet al form for opklaring af den her nedskydning. Det er rigtigt. Det er 100% rigtigt. Og når man skyder et fly ned med russisk udstyr fra russisk kontrolleret territorium, jamen så står man til ansvar for at hjælpe med at få det opklaret. Og hvis man ikke gør det, så pådrager man sig meget, meget kraftig mistanke om, at man står bag nedskydningen af det her fly. Det er ikke at vil bidrage til opklaring af den forbrydelse. Det er så alvorligt, at det alene er nok til, at vi har de her sanktioner over for Rusland. Og jeg mener, at det er meget, meget usandsynligt, at det skulle være andre end Rusland, der skød det fly ned. Men det jeg vil sige, det var, at den gang, at den her nedskydning fandt sted, så blev der luftet den ene vanvittige, åndssvage teori i de russiske medier efter den anden. Alle mulige hjemmestrikkede tegninger, der skulle forestille radarbilleder, alt muligt ævl om, at det skulle være kommet fra ukrainsk territorium, det skulle være det ukrainske flyvevåben, der skød det ned osv. Den slags ting foregår altså ikke på vestlige medier. Og derfor skal man ikke, selvom man kan diskutere, hvor meget skal vi gå ind i den her informationskrig, så skal man altså ikke gå ind og ligestille de frie vestlige medier, som er udsat for kritik, og hvor vi har en åben debat, hvor alle synspunkter kan komme til ord, med det, der foregår i de russiske medier. Det er ikke det samme. Og når man kigger, man kan jo bare kigge på listen, som bliver lavet af de internationale journalistforbund, hvor man kigger på, hvor meget pressefrihed er der i Rusland. Ingenting. Og hvis man så synes, at det skal sammenlignes med Danmarks Radio, som man hører folk sige nogle gange, jamen så har man da tabt småkærerne, efter min opfattelse.